Jeg tror, det kører nu. Angående sådan, hvorfor i alverden jeg valgte at blive hjemløs og trage Jylland rundt, og nu bor herude i skoven. Så det er sådan lidt svært at forklare, fordi at der er jo flere grunde til det, eller der er flere lag i det, eller hvad man kan kalde det. Og jeg tror, det letteste, som jeg tror, de fleste vil kunne forstå, det er jo bare sådan det helt basale med eventyret i det, at komme ud og opleve noget, og komme ud i naturen, og komme ud og have noget frihed, og den del af det. Den tror jeg, folk, den fanger folk godt nok. Det var i hvert fald det indtryk, jeg fik undervejs på turen, at der var der flere, der gav indtryk af, at de var direkte misundelige, så det tror jeg godt, folk forstår. Og jeg tror sådan set også godt, folk kan forstå, når jeg taler om sådan, at jeg gerne vil have tid til at skrive og male. Det tror jeg også godt umiddelbart de fleste kan sætte sig ind i, at man gerne vil have tid til det, som man reelt interesserer sig for og brænder for. Altså, der hvor det, jeg tror, det bliver svært, det er, når jeg prøver at forklare, at hoveddelen eller hovedgrunden til, at jeg gjorde det, ikke var de her ting, som ganske vist også var en del af det, eller er en del af det, men at det var drevet af en eller anden form for panik, at det var drevet af, at jeg simpelthen bare var nødt til at komme væk fra det her liv, jeg havde. Det her liv, som jeg af nødvendighed havde, det er jeg jo fanget i, synes jeg. Og det lyder da så voldsomt, at man var fanget, men sådan havde jeg det da. Og sådan har jeg det til del stadigvæk, fordi at det er jo ikke sådan, at jeg har undsluppet det rigtigt. Det her, det er jo bare en midlertidig pause, der varer så længe, indtil pengene løber op. Så er det jo tilbage til det. Gotta give me a ticket for a steel train. Ain't got no money for a fast plane. I am lost and through. I am lost and through. Gotta find a way to get to another place. Don't matter to me, it could be any place. I am tired and through. I am tired and through of this rider's song, of this rider's song. Is for too long, is for too long. This rider's song, this rider's song is through, yeah. Gonna pack up my dog and get on the road. Ain't got no time for a big load. I am far from through. Dag 1. Jeg tror, jeg er nået til Skæring Strand. Jeg er ikke 100% sikker, for det er helt pinligt, jeg får vild i Skæring, men jeg er i hvert fald på en strand, og jeg har fået slået min bivak op for første gang, og jeg synes umiddelbart, det ser ud som om det virker. Det er lidt svært at komme, og der er ting, der skal rettes til, og det er ikke sådan helt tæt over det hele, men ideen fungerer der i hvert fald. Og jeg har ondt i benene, og jeg har ondt i fødderne, men jeg tilskriver meget det hele flytningen og alle de ting, der skulle slæbes op og ned. Men humøret er højt, og selvom det regner, og det er lidt halvgråt og trist udenfor, så ja, det er helt fantastisk. Og det, ja, and now, så er det blevet tid til en celebratorisk pibe, som man drusser ud over det hele, og den er helt ny. Det synes jeg, man skal ofre sig selv. Gentlemen, let's broaden our minds. Lawrence? Yeah. Jeg er så glad for, at jeg har taget den her tur. Det er helt vildt. Det er fantastisk. Og det er ikke fordi det alt sammen er helt hurra, men altså indimellem sådan en dag som i dag, der svælger jeg i den der frihed
Det er sindssygt det at vide, som jeg kan gøre lige hvad jeg skal. Jeg har reduceret mine problemer til, hvor får jeg vand, og hvor får jeg strøm til kameraet. Og det er sådan omtrent det. Og så selvfølgelig, hvor finder jeg et eller andet rimeligt sted at overnatte. Altså. Jeg må så samtidig, så kan jeg så også se, at jeg tænker meget, meget mere over fremtiden, end jeg trods alt plejer derhjemme. Derhjemme plejer jeg også at stresse over fremtiden. Men her, og det er selvfølgelig de dage, hvor det er slemt, og hvor jeg ikke kan finde et eller andet, og et eller andet ordentligt sted at være, og man traver afsted, og man er pissetræt. Men der får jeg fuldstændig sådan nogle panikøjeblik, hvor jeg sådan, hvad er det her slut? Hvad har du tænkt dig? Hvad så? Skal du så bare, er det så bare fucking tilbage til rengøringsjob? Og jeg er blevet meget mere opmærksom på det der sådan, på, det ved jeg ikke. Fordi det her, det er jo ikke jeg kan godt mærke, det her, det er ikke en holdbar løsning. Det er jo ikke et liv, jeg kan leve resten af livet, trods alt. Altså uanset hvor fantastisk det er lige nu, det er slet ikke det. Men for eksempel til vinter, hvis jeg ikke har et fast sted der, så ved jeg ikke helt, hvad jeg gør. Det må jeg sgu indrømme. Så jeg tænker meget sådan over det der, og blevet meget over sådan det der med trangen til at have et eller andet hjem. Og nu mener jeg ikke sådan et eller andet som værelsen op på Skovvangsvej, eller en eller anden lille etværelses lortelejlighed et eller andet sted. Fordi der lever man sgu kun på lånt tid. Men sådan reelt at få et hjem, som jeg ved er mit, og jeg kan bo her resten af livet, hvis jeg vil. Og det er hver eneste gang, jeg sådan camperer i en eller anden skov, eller et eller andet, der bare er det mindste attraktivt. Så tænker jeg, fint, her kan jeg godt bo. Giv mig en campingvogn, så skal I ikke høre mere fra mig. Altså, fuck. Og hvordan jeg så når dertil, hvordan jeg så reelt kan få sådan et sted. Og sådan noget, det ved jeg så ikke. Men jeg kan godt mærke, at det er absolut nødvendigt. Fantastisk drejningdag, der er taget. Er du sindssyg? Jeg får Vilhelm Østerballe, hvilket i sig selv er møghamrende pinligt. Østerballe ligger lige dernede omkring. Og så endte jeg med efter en lang fucking detur op ad den her åndssvage markvej. Så endte jeg med at gå ind i det første og bedste hus, eller hen til det om i haven og spørge det her par, der sad deromme om vej, og de viste mig vej og sagde, at det var lige deroppe og til højre, fint, fantastisk. Og da jeg så skulle til at gå, så tilbød de, om jeg spurgte de, om jeg ville have en kop kaffe. Og så sad vi om i baghaven i det her dejlige solskinsvejr. Og så spurgte manden, om jeg var ryger. Og før hvis jeg ville have det, så sad han og rullede en joint. Og så sad vi og røg og udvekslede detaljer om Asfær Festival kontra Mølle Festival. Jeg fik en plakat med her. Og i hvert fald så er jeg nu på rette vej, og jeg er møgskæv. Og fantastisk overraskelse. Og flinke mennesker. Det var helt fantastisk. Hold kæft, mand. Damn. Rød sodavand i går og joints i dag. Det er sgu ikke dårligt. Det er slet ikke dårligt. Damn. Det var, hvad det blev til i går. Og det skal selvfølgelig udbygges, det er klart. Vi er jo kun lige akkurat startet. Jeg vil nødt begynde at tolke på den endnu, må jeg indrømme. Eller på den her, selvom den er sådan lidt åbenlys. Se sådan en fjummelgænger Sleipner. Sleipner. Rolling my cigarettes, smoking my weed, yeah, sipping my coffee and turning down the heat. The days are long.
the night's longer still. It looks so easy, but this takes skill. Yeah, re-alphabetizing, reorganizing, shifting and a shuffling and a slicing and dicing. I could get a job, I don't believe I will. You can say what you like, but that takes skill. I'm chopping up onions, filling the gaps, reading the papers and taking my naps, drawing faces in the dust on my windowsill. It looks so easy, but this takes skill. Yeah, I get up at noon, go to bed at day. Det er jo sådan klogt, når de render jo bare i ring. Der er lige en kvinde, der er stoppet i bil. Hun har set mig gå forbi inde i Horsens. Og så har hun købt 2 frikadeller til mig. Jeg har ikke fået frikadeller, jeg ved ikke hvor lang tid. Ja. Og de er varme. Det er så rart, når man går rundt, og man ved ikke, hvad det er, man mangler. Og mit sidste gæt, vi har været frikadeller, ikke det sidste gæt, men et af de sidste gæt, vi har været frikadeller. Not half bad. Folk kan sgu være flinke. Anstrengende indimellem, men flinke. Lige nu er jeg, eller ikke lige nu, men sådan det sidste stykke tid har jeg virkelig bare været træt. Jeg synes, det har været meget, meget hårdt den sidste måned. Det er Kaløs Slotsruin om igen. Altså, jeg ved ikke, hvad klokken er, men ikke ret mange. Hvad er sandsynligheden for, at det lige er i dag? Jeg skal dukke nogen op med sådan en der. Charlotte! Jeg har sådan alle mulige små problemer med krampe i fødderne og vabler og ondt i ryggen og alt muligt, der gør ondt og er træls lige nu. Og så er det lang tid siden, jeg har været ved et sted med rindende vand, så alting er også fedtet og ulækkert og beskidt. Så lige nu synes jeg bare, det er lidt hårdt. Og tanken om sådan den næste lejrplads et eller andet sted, om det så er i morgen eller i overmorgen. Lige i dag, der fylder det mig godt nok med så forholdsvis lidt begejstring. Tanken om at skulle trave derop og skulle slå ud og slå ned og pakke ud og pakke ind og fuck. Og hvis det samtidig er dårligt vejr, og det har været ustadigt. Jeg sidder hele tiden og venter på regn. Nu vil jeg godt bare have et sted, hvor jeg kan slappe af, og det har jeg ikke haft i lang tid, synes jeg. Jeg synes ikke, der har været nogen steder, hvor jeg sådan har kunne være mere end de der maks 2-3 dage. Så efter 2-3 dage, så synes jeg, folk begynder at kigge efter en. Hvad er han for en? Hvad er det for noget? Paranoiaen har jeg ikke sluppet, det er fint. Jeg hader at gå i byer, det er helt vildt. Altså, damn. Så slap dog fucking af. Christ. Alt er noget lort. Alle mennesker skulle dø. Mig selv inklusiv, tak.
Hold kæft, hvor har det været en lortedag i dag. Det er helt vildt. Jeg er sådan stadigvæk i chok over det. Altså jeg er gået sådan i... Altså, jeg ved ikke. Fordi jeg er væk. De sorteste selvmordstanker, altså, og alt har virket fuldstændig håbløst. Og det håbløse i at finde et ordentligt sted at overnatte, har sådan forplantet sig til resten af tilværelsen og alle aspekter af den. Og jeg kan slet ikke se noget som helst positivt. Jamen, vejret er blevet bedre, men det er mit humør under absolut ingen omstændigheder. Og det mest latterlige er, at det hele stammer fra noget, der burde have været en virkelig, virkelig positiv oplevelse. Men som bare noget fucking lort, som jeg ville ønske, at jeg aldrig havde oplevet. Jeg var på vej ud af Juelsminde, og blev så holdt på den her resteplads, og sad der og spiste en delikat spegepølsemad. Da den her lille, søde, nuttede, petit, tatoverede kvinde, hvilket er virkelig en kombination, jeg rigtig godt kan lide. Små piger, små kvinder med store tatoveringer, det synes jeg er fantastisk. Kom hen og tilbød mig sådan en pære, og spurgte om jeg ville have en pære, hun ellers havde taget med sig sine 2 hunde. Og mens vi så bare lige sådan snakkede ganske kort, så tilbød hun så, at jeg kunne crashe hjemme ved hende, hvis jeg ikke gad gå videre i dag. Eller den dag, det var dag 161. Og jeg var så dum at sige ja til det skulle jeg jo ikke have gjort. Jeg skulle have taget imod pæren og sagt ellers tak og være gået videre og have sovet i skovbunden, eller hvor fanden jeg nu var endt. Men nej. Jeg var jo dum nok til at gøre det. Og det er det, der pisser mig mest af. At jeg til synligheden er fuldstændig ude af stand til at lære, hvordan det her karri er sådan fucking lortekosmos. Et øjeblik. Og jeg brugte jo en dag et par timer på så at trave hjem til hende, fordi jeg ville jo heller ikke have et lift, det, trods alt. Og blev ved med sådan at fortælle mig selv, at nu skulle jeg endelig ikke tro, at der kunne ske noget som helst. Men så den her lille nedrige fucking klump af håb, som man til synligheden ikke kan få udryddet, den blev jo ved med sådan lige at dukke op. Men det kunne jo være. Og det blev så helt galt, da jeg nåede hjem til hende, fordi og opdagede sådan, hun var jo science fiction fan, altså i en grad, som hun kendte Farscape, som er en serie, som ingen af en eller anden grund kender. Og hun samlede på tegneserier, altså og perfekt, ja, og røg pot. Og sad og rullede joints til os og sådan noget. Fuck. Men nej, jeg var så dum, og så tog jeg selvfølgelig chancen og spurgte basalt set, om hun var interesseret i noget. Og hun sagde så meget pænt nej, ellers tak. Så det, der skulle have været fantastisk med den her gæstfri kvinde, gæstfri langt ud over, hvad man på nogen som helst måde kunne forvente, og positiv oplevelse med at sidde og få pot, man ikke regner med at få, og hun lavede aftensmad, og det var sgu, ja, nemlig. Det er så bare det er basalt set endt med, at jeg nu traver rundt i sådan en fuldstændig håbløs depression, hvor jeg slet ikke kan se noget som helst formål med noget som helst, fordi fuck it, der er jo aldrig noget, der nogensinde forandrer sig, i hvert fald ikke forandrer sig til det bedre, og jeg gør i hvert fald ikke. Rådne fucking usle, latterlige lorte-eksistens. Og jeg mener ikke sådan eksistensen med at gå på landevejen. Jeg mener den helt generelle, rådne, latterlige, usle lorte-eksistens. Fucking uselt. Jeg er stadigvæk her, hvor jeg var i morges. Men har været ude at købe ind, og fordi der var langt, jeg måtte helt til Horsens og ind i Bilka. Og fordi verden stinker, og fordi jeg er ensom, og fordi jeg har en hel del uforløst begær, så synes jeg, så fortjente jeg vin. Så jeg har købt den her vidunderlige Closares. Men mens jeg var derinde, nu skal jeg lige, det fortjener jeg, synes jeg, så fik jeg også købt nye sko omsider. Og det er noget lort, og jeg har allerede fået vabler af dem på vej hjem fra
Ilka, men de skal vel bare gås til. Og nu er jeg ved fuld. Det ser jeg frem til. Den er ægget, mand. Det er okay, den skal også lige gås til. Det er en chilensk vin i dag. Og den er, ja, som de nu er. Det er i dag 170. Jeg ved ikke, om jeg har nævnt det. Hej. Hej. Jeg tror sgu, det var en, jeg kendte. Nå, nej, det tror jeg ikke. Det tror jeg i hvert fald ikke. Så har du lige været i Hov her for ikke ret lang tid siden. Ja, for, jeg ved ikke, 3 timer siden. Sådan noget af den stil. Nej, det kan godt være. Må vi sidde ned og drikke en øl? Ja, det skal I da være velkommen til. Vi har ikke 3, men vi har i hvert fald 2. Jamen det er okay, jeg har vin, så det går for mig. Nå, jeg er sikker på. Hvad her? Det er godt så. Hvad? Ja. Må jeg smage? Nej. Hvorfor? Rigtig smage en lille skål. Nej, jeg vil egentlig helst, at du bare tager hjem. Jo, men lige smage en lille ting. Smag en. Ja, jeg ved, du har den. Ej, hvor godt. Lige en ting. Nej, ikke mere. Nu er det slut. Hvad? Altså, jeg beklager meget. Du er simpelthen for aggressiv på mig. Sådan, jeg har gået rundt, og jeg har boet ude i skovene. Jeg er ikke vant til andre mennesker. Beklager meget, men jeg kan bedst lide at være alene. Det er okay? Må jeg smage en lille skål til? Nej. Det er min aften. Så gør jeg nu. Okay? Jo. Okay? Yes. Så skal du også opføre dig ordentligt. Jeg vil prøve. Alright. Det er den mest freakish oplevelse, jeg overhovedet har haft. De 2 fra i går dukkede op. Og der dukkede så en mand op i en hvid bil, som de åbenbart kendte fra campingpladsen, og som var blevet smidt ud derfra, fordi at efter sigende, det var blevet opdaget, at han var fuldgyldigt banditers medlem, whatever. Og han har så siddet her og drukket Jameson whisky og blevet pissefuld, og siddet og har lagt an på mig, og har siddet og spurgt sådan, skal du have pik? Skal du have pik? Skal du... Kom her, skat, sut min pik. Og jeg har sagt, nej, it's not gonna fucking happen, fuck off. Og han var jo ikke en stor mand, han var jo pissefuld. Så jeg kunne godt se, der var ikke noget problem der. Jeg kunne godt pande ham ned, det var ikke noget. Men fucking helvede, aggressive satan, er du sindssyg. Og jeg blev nødt til sådan at fortælle ham, fuck off, du er ikke velkommen her, jeg er nødt til at sove her, det er mit problem. Men du er virkelig ikke velkommen, du skal køre din vej, du skal gå din vej, fucking nu. Og så vidt jeg kunne forstå, kørte han i en stjålen bil og sådan noget, og campingmutter heromme fra lige derom dukkede op og sad og ringede til politiet, kunne jeg forstå på dem alle sammen, og de andre måtte ikke hænge ud, måtte ikke være her sammen med ham og sådan noget. Fucking helvede, mand. Og jeg går reelt rundt med min lille ynkelige fucking åndssvage kniv slået ud i lommen. Altså det er på det plan, vi befinder os nu. Og han var henne sådan og står og skubbe til mig, og jeg var nødt til at skubbe ham sådan væk og sige sådan, fuck off, altså, Jesus Christ. Satan. Fucking helvede. 5 dage før slutningen.
Og så kommer der sådan en aggressiv, stupid, åndssvag, tilsyneladende med alle mulige undertrykte homoseksuelle tendenser og dukker op. Altså det er fandme... Okay. Jesus Christ, og nu har han så kørt, og jeg satser da så meget, han var så fuld, så jeg satser da meget på, at han ikke kan finde på at dukke op igen. Men det er da ikke, fordi jeg egentlig har lyst til at sove her, det må jeg da blankt indrømme. Og man kan sådan skelne de steder, hvor man føler sig rimelig tryg, i forhold til de steder, hvor man ikke føler sig tryg ved, om hvorvidt man sover med bukser på eller ikke. Og jeg kan godt mærke, at jeg sover med bukser på i nat. Og det kan godt være, at det ikke gør den store forskel, hvis man bliver angrebet af nogen. Men jeg vil hellere angribes med bukser end uden bukser. Hey Angus, hej! Det tredje skæg. Det er rigtigt. Det er dit nye tilnavn, Angus. Velkommen hjem til Aarhus. Jo, tak. Jeg har en gave til dig. Du er faktisk den eneste... Ej, der har jeg heller ikke set det så lang tid, men de andre, det er jo sådan lidt fjollet, fordi det er jo heller ikke... Det er ikke særlig længe siden. Ja, nemlig så. Hvad er det egentlig for en festival? Jeg har ikke helt forstået det. Jeg har tænkt meget længere over den. Måske. Nice. Men fordi Morten Aha, mange tak. Velkommen. Nu har jeg sat mig for at bo her vinteren over. Og jeg bliver også selv ved med at sige sådan noget med, at jamen, det er jo sådan for at få hele året med. Og ja, det er det da også. Jeg vil da gerne have den oplevelse at prøve at bo i en skov vinteren igennem. Altså det skal jeg da ikke nægte, det der er spændende. Men det er jo fordi alternativet er værre. Altså det betyder jo, så snart jeg ikke længere bor her, hvis jeg giver op og skal finde et værelse, jamen så er jeg jo tilbage, hvor jeg startede. Jeg synes, det har været meget hårdt sådan med sådan dagstimerne efterhånden, som de forsvinder. Fordi at om aftenen, at der bliver det virkelig sådan... Der trænger det sig på alt det der med, at man ikke... Hvordan... alle de mangler, der nu er ved tilværelsen, og alt det der sådan med... Jeg ved ikke, det er bare sådan en basal håbløshed, der vælter ind over. Og hvis jeg så ikke har noget at læse, og ikke noget at fordrive tiden med rigtigt, så... Og jeg har haft mange sådan... Mere sådan en masse søvnløshed, hvor jeg har ligget bare sådan i timevis. Og hvor jeg ligger og kører alt muligt igennem, som bare ikke fungerer, og som jeg ikke kan se noget som helst fornuftigt ved fremtiden, basalt set. Så det synes jeg har været hårdt. Jeg vil da godt lige se andre mennesker bare en gang om ugen, eller hver anden uge, sådan noget af den stil. Og det har der ikke rigtig været så meget mulighed for. Jeg synes, jeg går rundt og er lidt smådeprimeret, må jeg indrømme.
Jeg ved ikke, om det hænger sammen med, at Paul ikke rigtig har tid til at lave noget, og så er der ikke rigtig andre, jeg egentlig kan lave noget sammen med. Fordi at de har arbejde og børn, så de har ikke tid til noget. Og når de endelig har tid, så har jeg ikke råd til det. Ja, og så mere bare sådan basale tanker om fremtiden, og det hele virker bare sådan rimelig håbløst, synes jeg. Ikke så meget at bo herude, det er sgu fint. Eller, ja, som oplevelse er det fint, men det er jo ikke rigtig en langsigtet løsning, og så begynder man at tænke på sådan, at jeg aldrig nogensinde kommer til at få et reelt sted at bo. Og at jeg ikke rigtig kan se noget umiddelbart håb forude, at det bare bliver sådan noget, så får jeg måske solgt nogle malerier, men hvad hjælper det? Altså, det er jo ikke sådan, at jeg reelt på noget tidspunkt kan nå et punkt, hvor jeg kan slappe af, og jeg synes, jeg ved ikke. Det virker bare lidt meningsløst det hele. Jeg kan ikke rigtig se pointen med det. Hvilket er sølle, når man vågner op til sådan et sted her. Men ja, wow. Jeg tror, jeg mangler pot og mere kaffe. Jeg har ikke råd til pot, men kaffe har jeg sgu da. Som man kan se, så er jeg for første gang siden hjemkomsten i Lemattens labyrint. Og der har igen været små, hjernedøde fucking møgsvin og ødelægge den. Overalt. Det er helt vildt. Hvad får folk ud af det her? Det forstår jeg slet ikke. Små, retarderede møgaber. Kraftet med sølle. Latterlige dyr. Men det er sådan, hvad? Fuck, mand. Hvor I ringer, mand. Satan utroligt. For det er 1 måned, og så har der allerede været sådan nogle små, patetiske, ulækre slavesjæle. Fucking helvede. Til gengæld var der dukket en kæmpe sten op, som jeg ikke ved, hvor kommer fra. Så et minimum af bidrag i et eller andet omfang. Og de har også prøvet at rive den første port ned. Og den anden port kan jeg nu se herfra også. Fucking helvede. Jo, jeg har købt vin, og jeg skal op til Paul, så jeg satser på, at den værste irritation over menneskeheden, den fortager sig inden for en halv times tid eller sådan noget. Eller bliver værre, det er slet ikke umuligt. Fucking små dyr. Når jeg bliver i dårligt humør herude, eller når jeg bliver deprimeret og ender i nogle forudsigelige selvmordstanker og sådan noget, når jeg tænker på fremtiden, jamen så slår det mig jo netop det der med, hvor lidt der har ændret sig. Fordi det er jo præcis de samme problemstillinger, som jeg havde før jeg tog afsted, som jeg stadigvæk har. Altså, der er ikke noget, der ændrer sig der. Jeg er ikke blevet et mere velfungerende menneske i forhold til andre mennesker. Jeg er ikke blevet bedre til at indgå i samfundet eller på arbejdsmarkedet eller sådan noget i den stil. Og jeg har lige så let, synes jeg, selv ved at forfalde til bare den her absolute endløsning. Hvor man tænker sig, at der er jo ikke andre muligheder. Det er jo bare det. På et eller andet tidspunkt må jeg jo bare nås mig sammen til at finde et højt træ og et langt reb. Nu har jeg så desværre ikke tilsyneladende de eksistentielle nosser til at tage konsekvensen og gøre det, men jeg kan godt se, at den her nytårsaften, den kræver lidt forklaringer, synes jeg. Skal jeg lige sikre mig, at jeg ikke går ud over kanten her. Fordi jeg har brokket mig og bitchet og hylet og klynket over ensomhed og over alt sådan noget. Og så når det kommer til stykket, så ender jeg alligevel med at sidde ude i skoven alene og lave bål og drikke øl og ryge mig skæv og spise flæskesvær. Men jeg tror egentlig meget godt, det illustrerer, hvad kan man sige, mit forhold til andre mennesker, sådan som det efterhånden er blevet. At hele det der, alle de der situationer, det der har været problemet med de par fester, som jeg er blevet input til, at det har alle sammen været, det har begge to været nogen, hvor jeg har kunne se sådan, det er sgu alligevel, det er bare for anstrengt, det er for træls, det er for kunstigt, det er sådan for, Og det er der, jeg fuldstændig sådan kollapser rent socialt, når jeg fornemmer sådan, at det her, det vil blive en kunstig og akavet kav-situation. Altså, Og der tror jeg altså ikke, det er mit forhold til andre mennesker på nogen måde er blevet forbedret af
af turen rundt. Det må jeg blankt indrømme. Jeg kan mærke, at jeg får sværere og sværere ved det. Eller jeg er mindre og mindre villig til det i hvert fald. Til at indgå i de her forskellige sociale sammenhænge, hvor man kan se sådan, hvor man er nødt til at fortælle sig, at det kan jo være, at det bliver sjovt. Det kan jo være, at du får nogle fantastiske oplevelser på den ene og den anden måde. Nudge, nudge. Men hvor jeg må blankt indrømme, at jeg er blevet så pessimistisk, at jeg tænker, nej, jamen altså, det kan da godt være, at det er sådan en 50-50 chance for, at det er en god oplevelse. Og så er der sagt også 50% chance for, at det ender i bitterhed og fortrydelse, hvor jeg sidder og tænker klokken 3 om natten, jeg skulle aldrig være kommet. Og der ved jeg sådan til gengæld, altså hvis jeg sidder herude og drikker mig fuld og laver bål, så får jeg en god aften, uanset hvordan jeg vender og drejer det. Og det gør jeg også, så der er slet ikke noget. Så. Men jeg kan godt se, hvis det ikke virker specielt sammenhængende. Det er det heller ikke. Det er den halve pointe. At jeg er ikke særlig sammenhængende længere. Og heller ikke, når det gælder andre mennesker. Slet ikke, når det gælder andre mennesker. Okay, jeg troede lige, jeg så en skikkelse deroppe. Slight paranoia, man. Men jeg har det dårligt af helvede til overfor først og fremmest Mathias og Angus. Fordi de virkelig sådan har gjort en indsats og har prøvet at få mig til. Angus har skrevet sådan flere gange i dag, at jeg er stadigvæk velkommen. Jeg skal endelig bare dukke op, når jeg har fået et par øl og sådan noget. Men nej, det er igen, fuck. Jeg kender ikke nogen, og jeg ved ikke rigtigt, om jeg ender med bare at sidde sådan i et hjørne og drikke mig fuld og ryge mig skæv og tænke, idioter. Det er der for stor risiko for, synes jeg. Og jeg er ikke villig til i samme grad som før at løbe risikoen for en dårlig aften, bare i håbet om godt selskab, altså. Right, vi slutter her, før det begynder at blive deprimerende. Jeg vil gætte på, klokken er, det ved jeg ikke, 21 eller sådan noget, max. Så der er masser af bål endnu. At jeg ved sgu ikke, om jeg har lært noget om mig selv af at trave afsted og bo i telt i et år. Jeg tror grundlæggende bare, at jeg fik bekræftet, hvad jeg allerede godt vidste. At jeg har det helt fint med at være alene. At jeg i den grad nyder ikke at være påtvunget andre mennesker. Og så at jeg behøver meget, meget lidt for at have det godt, basalt set. Og med det indvendigt, så kan jeg da godt se, så er der lidt et spring til mit nuværende liv. Men jeg tror, at springet ser større ud, end det reelt er.
Og det skyldes selvfølgelig først og fremmest, at Diana og jeg, vi passer rigtig godt sammen. Jeg tror først og fremmest, fordi hun også har nogle sunde eremit-tendenser. Og endelig så også fordi, jamen, den omgang, der så er med andre mennesker på arbejdet og drengenes skole og sådan noget, at den alligevel er sådan et niveau, at det skulle til at leve med. Og igen, hvis det er prisen for at kunne være sammen med Diana, så betaler jeg den gerne. Men jeg nyder ikke at betale den, jeg betaler den. Så bliver det romantisk til sidst alligevel. Gotta give me a ticket for a steel train. Ain't got no money for a fast plane. I am lost and through. I am lost and through. Gotta find a way to get to another place. Don't matter to me, it could be any place. I am tired and through. I am tired and through of this rider's song, of this rider's song. It's far too long, it's far too long. This rider's song, this rider's song is through, yeah.